Willst du immer das neueste Modell kaufen? Ej, jeg gider ikke det her tysk mere. Og det gider jeg kraftedeme heller ikke. Skal vi ikke bare gå ind på Face? Jo. Ej, prøv at se Anne og Mikkel. De ser så søde ud sammen. Ej, det synes jeg overhovedet ikke. De er kraftedeme grimme. Ej, jeg synes du, de er meget søde sammen. Jeg synes overhovedet ikke, de passer sammen. Hvis du virkelig mener alt det om hende, hvorfor sidder jeg så her og diskuterer med dig? Møgluder! Kælling! Ej, jeg kan altså ikke finde spørgsmål 5. Nej, det er helt vildt svært. Ja. Vi bliver nødt til at få hjælp. Ja, hvordan er Karen henne? Karen? Karen! Ja, jeg ved ikke lige, hvor hun er henne. Du skal nok også huske, at din mobil væk, når hun kommer, så du får den taget. Ja. Ej, har du hørt det, Stine har sagt om dig? Nej, jeg har ikke hørt, hvad hun har sagt om mig. Jeg har bare hørt det der med den profil, og så er jeg vendt og set på Facebook. Jeg synes, det er totalt latterligt, at man kan finde på at gøre sådan noget. Jamen, der må jo være et eller andet. Jeg synes bare ikke, jeg har gjort noget sådan overfor hende, noget ondt overfor hende, så nogen behøver at gøre sådan noget overfor mig. Nej, jeg tror bare, det er jalousi med dig og Mikkel. Mig og Mikkel? Ja. Ja, det ved jeg ikke. Jeg synes da ikke rigtigt, at jeg virker som om, at hun sådan kan lide ham. Nej, vel? Det synes jeg heller ikke. Nej. Jeg synes da underligt, hun har aldrig sådan kan tegne for, at hun faktisk vil ham. Hun snakker ikke med ham sådan. Nej, eller noget som helst. Det er totalt latterligt. Jeg fatter det overhovedet ikke. Hvad har hun sagt om mig? At du var dum og klam og irriterende og muligt. Det var bare totalt. Det må være jalousi, så. Ja, helt klart. Men det er nok også bedst, at jeg snakker med hende så om det, fordi altså, det går jo ikke, at hun kan gå og være sådan, altså, være sådan over for mig, men jeg ikke gør noget ved det. Ej, det tror jeg altså ikke, du skal. Jo, det vil jo være bedst, altså. Nej. Har du set hende? Nej. Slet ikke? Nej, overhovedet ikke. Gik hun ikke den der vej? Jo. Det ved jeg ikke. Det tror jeg Jo, hun gik forbi lige før. Jeg tror det ikke. Jeg finder hende. Nej, Bygge. Jo, jeg skal snakke med hende om det. Det bestemmer du jo ikke. Jo. Nej, jeg synes, det er for latterligt. Hvorfor? Jeg tror nok, hun vil slette det. Tror hun sletter det? Ja, det tror jeg. Helt 100. Jeg tror ikke på, at hun vil være sådan. Jeg tror også, hun bliver bange for det til sidst, og jeg tror 100% hun sletter det. Ja. At
det 100 gang, eller hvad? Stop dig. Gør det. Det er der, Majso. Kælling. Ja. Jo, tak. Hej. Nå, men hvad var det så, du ville snakke med mig om? Jamen altså, jeg har det bare ikke så godt i klassen. Nå, hvorfor nu ikke det? Jamen, jeg tror, det var et rygte om mig eller sådan noget. Et rygte? Hvad? Du skal fandme ikke genere min kæreste. Jeg kender hele Voldsmose, og vi smadrer dig. Jamen, hvad har jeg gjort? Det ved du godt selv. Hvorfor snakker du til Stine sådan? Du er grim. Nå, men skal vi ikke tage den her samtale senere? Jo. Klappen er så ikke hvad? Fuck, hvor genialt, mand. Ej, prøv lige at se, hvad jeg sagde til mig. Hvor er det klam, mand. Fuck, hun er ulækker, må jeg lige se. Fuck, hun er klam, mand. Ej, Fuck, det er klart. det er vildt. Jeg er med. Ej, på... Kæft, hun er klam, mand. Kæft, hun er grim. Nej, vi tager brække sig over. Ja. Nej. Mega. Okay.
toilettet, hvor hun havde skåret sin puls over. Så hun blev hentet med ambulancen her, og så her om 5 minutter, der kommer nogle politibetjente, der gerne vil snakke med alle sammen. Så, men ja. Jeg skal bare huske på, at det er jo ikke jeres skyld, vel? Jo, det var mig. Love of my life, my soulmate. You're my best friend.